Den 4. april skal du sætte kryds ved kommunalvalget 2017. I aften sparker KNR for alvor gang i valgkampen, og det gør vi med et vælgermøde her i Kulturhuset i Ilulissat foran et mere end veloplagt publikum. Er det ikke rigtigt? Ja. Det er klart. I aften er det vælgerne her i byen og her i salen, der stiller spørgsmålene, så fyld kaffekoppen, spids ørerne og bliv en lille smule klogere på, hvem der fortjener dit kryds den 4. april. Velkommen til jer derhjemme, og velkommen til folk her i salen. Og til at svare på spørgsmålene har jeg håbefulde opstillede kandidater til kommunalbestyrelsen her i vores nordligste kommune. Velkommen til. Er I klar? Ja. Det er godt. Traditionen tro starter vi dette vælgermøde med 1 minut uforstyrret taletid til hvert parti. Lodtrækningen har gjort sådan, at det er Siumut, der ligger for land. Så lad os kaste os ud i det. Det næste minut, det er jeres. Værsgo. Vi vil fra Siumuts side byde alle vælgere her i salen, samt seerne velkommen til vælgermødet her i aften. Nogle dansksprogede spørger, hvad vores politik er i forhold til andre partier. Med glæde kan jeg fortælle, at vi er socialdemokrater, hvis nogen skulle være i tvivl. Vi glæder os til at uddybe vores målsætninger over for vælgerne, så alle får mulighed for at stemme på den parti, der virkelig gerne borgerne det bedste. Vi vil arbejde for, at sociale forhold bliver bedre her i Qasigiitok, den nordligste kommune i Grønland. Vi vil arbejde for, at børns forhold bliver forbedret. Vi vil arbejde for, at resultaterne for folkeskolen bliver forbedret. Vi vil arbejde for, at erhvervsudviklingen bliver endnu bedre. Disse er blot nogle overskrifter, som er vores mærkesager i Qasigiitok Nord. Derfor glæder vi os til at uddybe vores politiske målsætninger i aften blandt jer sammen med os. Tak skal I have. Lige på sekundet. Meget fornemt. Så er det IAS2. Værsgo. Tak. Vi er 7 kandidater fra Inuit Ataqatigiit, der stiller op til kommunevalget med følgende hovedpunkter. Vi vil gerne arbejde for nærdemokratiet, sociale tiltag i alle niveauer, folkeskolen, erhvervslivet, fiskeri, byggeri og andre områder. Med det mål kan vi nå sammen med jer vælgere. Vores kommende kommune skal være imødekommende for alle. Det skal være trygt at bo i vores nye kommune. Vi i Inuit Ataqatigiit går til valg på at med åbne samarbejdsvilje med alle andre partier. Vi går ind for nærdemokrati, nærhed, sammenhold i befolkningen. Vi har masser af udfordringer i sociale områder i vores kommune. Vi vil være med til at løfte opgaven. Tak. Tak skal du have. Også lige på sekundet. Meget fornemt. Så kan jeg måske lige sige, at Atassut kunne desværre ikke være med her til aften. Det var egentlig deres tur, så vi springer over til demokraterne. Værsgo, det næste minut er jeres. Tak. Vi byder alle de tilstedeværende i salen og seerne i tv velkommen til det der vælgermøde. Demokraterne har glædet sig rigtig meget til den aften, og for at kunne dele vores viden og synspunkter med jer. Demokraterne har ikke været repræsenteret i Qasigiitok Kommune den sidste valgperiode. Derfor stiller vi op med fuld energi og engagement og tror på, at vi kan være med til at gøre en stor forskel for kommunen. Vi er ved at få store udviklingsmuligheder, hvis det bare bliver lavet planlagt fornuftigt, så alle borgerne kan få medejerskab og medansvar for udviklingen. Dette opnås ved, at alle er med til at løfte den store opgave. Der skal laves langsigtet kommuneplan for udvikling. Den skal udformes i samarbejde med alle parter, uanset partifarve. Tak skal I have. 6 sekunder igen. Så er det partiet Naleraqs tur. Værsgo, det næste minut er jeres. Ja, kære medborgere.
I dagens Grønland er det bydende nødvendigt at kunne stå sammen og i fællesskab løfte samfundspålagte opgaver til gavn for medborgeren. Et fællesskab, der skaber vækst ved at udnytte havets levende ressourcer bedre end hidtil. Fiskeriet og fiskernes kår i vores kommune skal løftes mærkbart, fordi et velfungerende fiskeri løfter alle instanser på landjorden, i såvel som byggeriet som hele levestandarden i blandt folket. Partierne vil skabe vækst, men ikke på bekostning ved at nedslide kommunens personale. Kommunen skal ikke være et svingdørs arbejdsplads, hvor folk i kommunen, men det skal være et sted, hvor folk i kommunen lever med hinanden i harmoni, til gavn for hele samfundet. Partierne er ikke et center for diskrimination, men et samlingspunkt for folket. Godt valg. Præcis på sekundet også. Det, man skulle tro, jeg havde øvet jer. Godt, så kommer vi til spørgsmålene, og aftenens første spørgsmål, det kommer fra Jens Ole Nathansen, som vi mødte, da vi var en tur ude med vores kamera. Prøv at se med her. Jamen, hvornår var det? Var det sådan en af det kommunalbestyrelsesmedlem har snakket om åben i, jeg tror det var radioen, jeg hørte, at der var en sådan på udvalg unge og børnene. Det var sådan, at man skal møde alle sammen, når man skal tage en beslutning. Så derfor vil jeg rigtig meget gerne spørge om, hvor meget det vil arbejde med det, og skal det altid komme, hvor det er udvalg? Det var et godt spørgsmål, fordi det, han henviser til, det var, at i november måned, tror jeg, det var, så efterlyses formanden for Socialudvalget sine medlemmer, der ikke dukkede op til møderne, og sagerne derfor gik i stå. Højst, hvad kan man sige, overraskende i en kommune, der har store udfordringer med børnene. Jeg synes måske, er det for meget at spørge jer, om I, hvis I kommer ind, kommer til de udvalgsmøder, I skal komme til, men er det ikke en naturlighed, at man gør det, demokraterne? Det er faktisk lige netop derfor, jeg stiller mig op til kommunalvalget. Det er blandt andet disse forhold, jeg har hørt i radioen. Det er derfor, jeg stiller mig op. Jeg kan ikke være med til at bare sidde og lytte til, at det ikke bliver gjort noget, og at der er nogen, der ikke tager deres ansvarsområde ordentligt. Derfor stiller jeg op, og alle kan være 100% sikre på, at jeg vil gøre mit arbejde 100% færdigt, og mere til. Uden at hænge nogen ud, så lugter det jo lidt af, at nogen har mere travlt med at hæve en check, end de har ved at gøre en forskel. Og det er vel det, man skal have politikere for, IA. Nu fik jeg ikke lige de konkrete spørgsmål, men jeg tænker, man er vel politiker for at gøre en forskel, er man ikke? Selvfølgelig, jo. Nej, men jeg vil også sige, jeg stiller op til kommunalvalget for at gøre en forskel. Vi hører her, de sidste 4 år kan vælgerne spørge politikerne, om arbejdet er gjort ordentligt. Og de fleste vil nok sige, at arbejdet er desværre ikke gjort ordentligt. Så alt det med udvalgsmøder, som medlemmer ikke er mødt op til, det kan vi selvfølgelig ikke have. Det er vigtige beslutninger, der bliver taget i udvalgsmøderne. Det sociale område, fiskeri, byplanningsstrategi bliver lavet i udvalgsmøderne, så selvfølgelig dukker man op til udvalgsmøderne. Simut har en kommentar. Ja, selvfølgelig. Vi er kommet til valg, fordi vi er forpligtet til, at vi blev valgt, så er forpligtet til at være medlem i forskellige udvalg, og det sætter vi på, at alle skal være med under alle møderne. Jeg vil godt lige fortsætte her fra Siumut. I Qaasuitsup Kommune er der i alt 1327 sager lige nu, og der er kun 16 sagsbehandlere. Og det er meget, meget vigtigt, hvis man skal stå for sit valg her, så er det meget vigtigt, at man har kendskab til forholdene omkring Qaasuitsup Kommune med hensyn til børn og unges forhold. Derfor er det yderst vigtigt, hvis man bliver valgt ind i kommunalbestyrelsen, og man sidder i socialudvalget, at man passer på sit embede der, og kommer til alle møderne, og godt forberedt til møderne. Meget fint.
Partiet Naleraq, også herfra, fordi politik handler vel om visioner og gøre noget ved dem. Hvis vi skal gå et skridt videre, så kommer I vel til det her valg med nogle visioner. Kan du nævne et par af de visioner, du går ind i valget med? Vi går ind på valg på mange områder, hvad vores målsætninger angår. En af de vigtigste elementer i vores valgkamp, det er, at vi skal løfte fiskeriet på meget højt niveau, fordi uden at styrke fiskeriet, så har vi ikke nogen midler til at kunne opbygge kommunen. Man kan gøre alverdens ting og tanker og tænke om, at vi vil gøre den og den, men uden økonomiske input, så er det ren og valgflæsk. Når vi ser på, at udvalgsmændene eller kommunalbestyrelsesmedlemmerne, eller for den sags skyld, socialt udvalgsmedlemmerne er udeblever, så er det ren og skær forsømmelse af en pligt, og det kan vi ikke acceptere, fordi vi har virkelig mange samfundspålagte opgaver, som vi skal løse, så borgerne kan få bedre kår, og det kan vi ikke acceptere. Vi vil kræve klart og tydeligt, at et hver embede skal besættes med ansvarlighed. Så generelt, hvis I bliver valgt ind, så dukker I op og gør en forskel. Det er fint. Lad os springe til spørgsmål nummer 2. Det kommer fra John Rosbach, som vi også mødte her i byen. Jeg vil gerne spørge om, hvilken politik de vil føre i forhold til udvikling af byer og bygder. Vi kunne starte på Siumut denne her gang. Udviklingen af byer og bygder, det er jo også et vigtigt område. Hvis vi starter med bygderne, kommer I til valg med en eller anden plan om at sige, hvad skal der til for at få løftet dem på en eller anden måde? Den kommende græsrodskommune af Narstok består af 4 byer og 21 bygder. 31 bygder. Nej, altså den nye. Den nye, okay. Ja, 21 bygder. Og det er mange af bygderne er ikke udviklet ret meget. Der mangler veje og kloakker eller renovationer og sådan noget, og samtidig også bygderne eller byerne Uummannaq og Upernavik. Det skal vi skal sørge for, at det bliver fremført i alle henseende uden at tage hensyn til uden hensyn til hvor bygdens lov. For eksempel, vi har 2 bygder, der ikke har butik eller sundhedsstation og ikke en ordentlig skole. Og der findes kun ufaglærte timelærere, som kører på dem. Vi skal sørge for, at vi får noget uddannede lærere. Samtidig skal vi også opfordre kulturforvaltningen om at bygge boliger til lærere. Jeg tror, vi alle sammen er enige om, at bygderne skal have et løft på en eller anden måde. Vi har snakket om det igennem mange valgkampe, Partiet Naleraq. Kan vi være lidt mere konkrete på, hvordan eller hvad skal der til? Der er masser af muligheder, og det ene det er at lave ny innovationstankegang. For eksempel at lave vi ved, at når man skal etablere en ny virksomhed, så skal man bruge næsten 2 millioner, før man kan få godkendelse. Det er meget, meget svært at starte her i Grønland. Det er så svært, at sommetider, når man begynder at få idé, så er det svært at komme ud til livs på grund af papirarbejde. Det er den, vi skal lidt mindre arbejde, i stedet for også store økonomiske krav. Vi kunne helt gå ned til 50.000 kroner, for eksempel. Og så hvis vi kan give 50.000 kroner her, at det går ved at halvdelen, det starter en ny virksomhed. Og det vil vi prøve for. Vi vil gerne have flere, som penge skal blive her i Grønland. Ikke ud. For eksempel, Peter Syvisår tilsende masser råvarer. For eksempel det der robrød eller franskbrød, man bygger i bygderne. Der kan man for eksempel lave en privat virksomhed. Det er bare en lille en. Der er masser af muligheder for at etablere masser
for eksempel nye veje, nye fabrikker. Så du vil ture rundt i bygderne og hjælpe dem med at være mere innovative? Ja, det er det. Den nye iværksætteri, det skal komme til liv. IA har en pointe her, eller tænker I, det er en anden vej, vi skal gå? Demokraterne, undskyld. Vi fra Demokrater vil gerne genindføre den nærdemokrati, der har været manglet, og hvor den har forfejlet i den afgående kommunalbestyrelse, fordi demokratiet mellem folket og de folkevalgte har været meget langt fra hinanden. Og når vi bliver valgt ind, eller skal begynde at påtage noget, der vil vi først høre folket og komme til vælgermøderne og etablere kontakt mellem borgerne plus kommunalbestyrelsen, som man har manglet i den afgående kommunalbestyrelse. Via den, der skal vi lave et nøje tilrettelagt planlægning over, hvad der er ressourcer, og hvad vi kunne påtage sig. Fordi der har ikke været rigtig noget plan over udvikling i de byer og bygder, der har været. Så demokraterne vil også være at finde på bygdeture og finde ud af, hvad er der egentlig af ressourcer her? Noget af det første, en politisk skal gøre, hvis man har et ansvar for et sted, det er at bese og føle og være sammen med folket. I stedet for, at man bare får fortalt eller læser, hvad det er. Det første, man skal gøre, det er at være der og bese det, før man kan begynde at tænke på, hvordan man skal udvikle. IA, er I enige? Ja, der bliver spurgt om, hvordan vi skal udvikle erhvervslivet. Det er sådan, at jeg stiller op til kommunevalg, men jeg har ikke engang været for eksempel i den nordligste by og bygder, eller nordligste byens bygder deroppe. Så det er lidt svært for mig at sige, at vi skal udvikle alle byer og bygder. Spørgsmålet er nu, hvordan og hvorledes kan vi prioritere i vores kommende store kommune til at prioritere, hvordan og hvorledes at vi skal udvikle bygder og byer. Fordi at det er ikke kun bygderne, som hakker bagud. Det er også sandelig også nordligste kommuner, som hakker bagud. Og det skal vi også tænke på, når vi snakker om nærdemokrati. Johanne Olsen, du havde en kommentar. Det er et meget interessant spørgsmål, John Rosbach kom med her. Vi skal selvfølgelig også udvikle bygderne, samtidig med, at vi udvikler byerne. Der er jo store potentiale med hensyn til fiskeriudvikling her i vores nordligste kommune, samt turisme. Især hvis vi får vores store lufthavn, Atlantlufthavn, der vil der være rigtig store muligheder med at udbygge både byer og bygder med hensyn til turisme blandt andet. Udover det, så får vi mulighed for at transportere og sælge fisk direkte ud til omverdenen. Og på den måde kan vi tage bygderne med. Der er også et eksempel, hvor John han selv kommer fra, i Limanak. Der er man virkelig ved at udbygge bygden med hensyn til turisme. Så det er et meget interessant spørgsmål. Spørgsmålet er også, at vi laver en rigtig god plan med hensyn til, hvad for nogle bygder er der mulighed og potentiale til at udvikle. For eksempel Abilatok i Nordgrønland, hvor der er en masse hellefisk. Der er Halibut på vej til at bygge en fabrik. Sådan nogle forhold skal vi selvfølgelig støtte fra kommunen, og i samarbejde med dem udvikle andre bygder også. Yeah. Ja, tak. Byplanstrategien, det er noget, vi skal tage alvorligt. Der er blevet lavet en strategi i kommunen, ved jeg, men det er ligesom, den kun er på skrift. Og vi kan ikke have, at vi ikke samarbejder om byplanningsstrategien. Vi skal være stolte. Vi politikere, som stiller op her til kommunevalget, vi skal være stolte af, at vi får sådan en kommune. Vores nye kommune er rig på ressourcer, på fiskeriet. Fiskeriet er den største indtægt, vi kan få i den her kommune. Der skal vi have lavet en byplanningsstrategi for fiskeriet. Vi skal lave en strategi for turisme, en strategi for bygge- og anlægs fremdrift, som vi skal have i kommunen. Så en decideret strategi, som vi skal samarbejde om. I vil sætte jer ned og finde ud af og lave nogle strategier på, hvad der skal til? Vi skal sætte os ned sammen og arbejde en byplanningsstrategi.
Martin Ellerak har markeret. Ja. Bygderne har enestående mulighed for at give bidrag til landets udvikling. Forstået på den måde, at vi har levende ressourcer lige uden for døren, hvad bygdernes muligheder angår. Og bygdernes har enestående mulighed kan skabes ved at støtte dem ved at etablere havne, fryseanlæg og fryseanlæg og alle mulige slags ting, der hører inden for bygdernes muligheder. Fordi man kan ikke udvikle bygder, uden at nogen der har muligheder for at vokse sig op. Fiskeriet er den eneste mulighed for tiden, at bygderne kan udvikles med. Fordi transportmuligheder, de skal styrkes. Men fiskeriet er jo i høj grad ikke noget, i kommunen sidder og fastlægger. Det ligger jo hos Naalakkersuisok. Så hvor du selv har mere indflydelse, tænker du på noget mere konkret? Kommunen har alt for været tavs i den anledning, fordi at hvis man skal komme til livs med bygdernes problemer, så skal de løses, og så skal de løses ved dialog med de ansvarlige politikere nede i Nuuk. For det kan ikke passe, at vi hæmmer byernes udviklingsmuligheder, velvidende, at de kan levere fabrikker med råvarer, og råvarerne kan videre udbygges i form af halvfabrikater og helfabrikater, så de kan serveres på en sølvfad i en butik, i stedet for at det skulle sendes til udlandet, hvor alle større indtægter falder. Bygderne har enestående mulighed, men når vi ser på byerne, især i Ilulissat, vi har et UNESCO-bestemmelse, der siger, at fiskeriet må ikke udnyttes. Det er helt hen ad værd. Vi skal give vækstmuligheder i stedet for at lave hindringer. Jeg tror, vi lukker den ned der. Alle kommer vist til ordet, og så tror jeg, vi vender os om og ser, om der ikke er nogen herude, der har et spørgsmål til politikerne. Er der ikke nogen, der kunne tænke sig? Op med en hånd. Anton Frederiksen, der er en derovre. Rupsti. Vil du sige, hvad du hedder? Ja. Jeg hedder Lis Møller, og jeg kan gerne spørge, min fokusområde, det er unge mellem 16 og 25 år. Vi har jo hørt mange gange i midten, at halvdelen af dem, der går på GEOX, at de falder fra. Og, så jeg vil gerne spørge, hvilke tanker har de gjort sig i forbindelse med, at netop den unge målgruppe mellem 16 og 24, som ikke har nogen handleplaner, som ikke opfylder uddannelseskravene, og som ikke bliver optaget til majoritet, fordi der ikke er ressourcer. Så det skal handles på en helt anden måde. Hvad har de i tankerne for at afhjælpe altså det kæmpe problem efterhånden over hele landet? Meget fint. Det tror jeg var et rigtig godt spørgsmål. Hvad kan vi gøre for de var det 18-25-årige, der ikke rigtig kommer med på uddannelsesvognen? Hvem byder ind? Demokraterne, værsgo. Den driller lidt, den her. Vi mener hos demokraterne, at det her det er noget, der skal gøres langt tidligere. Det skal forebygges langt tidligere, før de 16-24-årige får det problem, at de ikke kan komme videre i uddannelsessystemet. Der skal arbejdes hårdt i samarbejde med forældrene i, at eleverne i folkeskolerne får en god karakter. På den måde kan vi først få en sund befolkning med nogle unge på 16-24 år, der kan få sig en ordentlig uddannelse. Så en tidligere indsats. En meget tidligere indsats. IA er enige i det? Ja, selvfølgelig. Alle gode tiltag, det står indenfor. Det er sådan, at alle i folkeskolerne og majorier eleverne, de skal have nogle handlingsplaner hver enkelt elev. Og det er der, at vores kommune har svigtet i højere grad. Man har mistet de 16-25-årige nu, så alle dem, der i den aldersgruppe har ikke formået at gå videre i uddannelsessystemet. Det er derfor, at vi går til valg på, at vi skal gøre noget ved. På at bruge denne her. Jeg hører, der er lidt kiks med den der. Okay. Så er vi lige herover. Ja, så får jeg dobbelt tal til, ikke? Bare du skynder videre, så. Ja, det er sådan, at alle i folkeskolen og i majorier har jo at tredobbelt, ja.
har nogle lovbestemte værktøjer, som hedder, at man skal lave handlingsplaner for alle enkelte elever. Vi har i vores kommune mistet alt for mange 16-25-årige unge mennesker, som ikke har formået at få den handlingsplan. Og vi fra Inuit Ataqatigiit vil gøre noget for den aldersgruppe fremover, så de også kommer videre i systemet. Den seneste evaluering af folkeskolen taler jo om sociale problemer, stor lærerudskiftning, aflyste timer og uddannede vikarer. Vores folkeskoler har mere end svært ved at lære vores børn læse og skrive og regne. Det er vel ikke godt nok, Siumut? Ja, på landsplan har vi mellem 800 og 900 elever, der dimitterer hvert år. Og ud af dem er der cirka kun 200, der får gode karakterer, som kan bruge det til videre skolegang i andre, for eksempel GUX eller andre. Men vi bliver nødt til at have en ny skolestrategi i Qaasuitsoq, hvor vi har alle med, hvor vi har forældre, hvor vi har skolebestyrelser, hvor vi har lærerne med. Det er meget vigtigt, at forældrene er med lige fra starten af med hensyn til deres børn, når de begynder at gå i skole. Det er ikke bare med, at de sørger for, at de kommer i skole. De skal være interesseret i at følge med i, hvad for nogle fag, der bliver undervist i. Udover det, så skal skolebestyrelsen komme ud af busken nu. Vi hører næsten ingenting fra dem. Det er på tide, at de virkelig skal stå foran alle de andre og virkelig være i spidsen for en bedre folkeskole i Qaasuitsoq også. Udover det skal vi også have lærere, uddannede lærere. Og vi må også få uddannede lærere ud til bygderne, fordi vi har stor mangel af uddannede lærere i bygderne. Hvordan kunne man gøre det? Det er at styrke decentral læreruddannelsen, som står næsten stille i dag. Den må vi altså genindføre på en ny, sådan så vi kan få flere uddannede lærere, også her til Nordgrønland. Med hensyn til arbejdsmarkedsforhold, der skal der også være en stor undersøgelse med hensyn til, at de kun de GUX-uddannede, vi har brug for. Nej, det har vi ikke. I arbejdsmarkedsforhold, hvad er det for nogle arbejder, vi mangler? Vi skal rådgive, og vi skal have nogle gode vejledere i folkeskolen, sådan så eleverne ved, hvad for nogle områder, der er mangel på arbejdskraft. Så der skal være forbindelse mellem alle de forskellige ting, jeg har nævnt her. Og det er også godt, vi har Majorieq i dag. Der er nemlig virkelig god ordning, som er startet op i Majorieq, hvor man finder de arbejdsløse. Hvem er arbejdsløs? Der er både ordninger med hensyn til match 1, match 2, match 3 grupper, hvor vejlederne kan gå hen og vejlede de arbejdsløse, især de unge mellem 16 og 24 år, og fortælle dem, hvad for nogle uddannelsesmuligheder der er. Meget fint. Det er jo rigtigt, at kun cirka 4 ud af 10 tager en uddannelse efter folkeskolen og får en egentlig uddannelse. Det er vel rimelig trist i en trist statistik, demokraterne? Det er meget, meget trist. Det er jo kun 50% af dem, der gennemfører folkeskolen, der kommer videre i uddannelsessystemet. Når jeg nu tager Ilulissat som et punkt, så er vi Grønlands 3. største by, og vi har ikke nogen unge mellem 16 og 24 år. Jo, vi har dem, der ikke er kommet videre, men de gode elever, som tager sig en uddannelse, rejser ud fra byen, og det er faktisk dem, vores elever fra folkeskolen, bør se hver dag, hvordan man fungerer som ung, som de kan se op til. Så derfor vi vil gerne prøve at få stablet en uddannelse, ungdomsuddannelse i byen, i form for en gymnasial uddannelse inden for måske industri- eller turismeområdet, eller almindelig erhvervsuddannelse inden for industriområdet. Fordi når vi er sådan en stor kommune med fiskerimuligheder og fiskeindustrier, så kan vi godt stable en uddannelse inden for industriområdet til vores 16-24-årige her i byen. Partiet Naleraq, er I enige i det, eller har I nogle andre tanker omkring, hvordan vi kan få flere til at få en uddannelse? Eller i hvert fald... Ja, problemet ligger det der 15-25-årige.
som ikke kan komme ind i majorier. Man kan sagtens lave majorier, lidt udvide den, i stedet for at sige, at man må ikke komme ind, når man ikke snakker dansk. Man kan udvide den. Der er muligheder, i stedet for nye. Så derfor, der er muligheder, og vi skal arbejde sammen med vores erhvervsliv her i Ilulissat og hele Nordpå. Fordi de er problemer, der ligger, at der er ikke noget praktikpladser. Og derfor kan man begynde at finde flere praktikpladser fra for eksempel en virksomhed, som tilbyder, at vi vil gerne have måske 5 eller 3 elever hos mig. Så på den måde kan komme i gang det der 15-26 unge folk, som jeg bare venter uden for Majoriak, eller går rundt i byen. Nej, vi må nødt til at tage ansvaret og sige, at der må ske noget, i stedet for snak, fordi det der snak kan jeg ikke klare. Det er derfor, jeg også kommer ud og sige, at man kan sagtens lave hvor man kan fylde tingene, og vi har masser, i stedet for at konkurrere, hvem er det bedste, hvem kan bedst at snakke. Jeg tror, vi har fået pointen der. Palle Jamirsen, hvis man nu spørger de 18-25-årige, hvad det er, de har brug for at komme videre, hvad tror du så, de vil svare? Vi har jo de sidste mange år brugt mange ressourcer på at få de unge ud i arbejdslivet, men vi har fejlet, det må vi erkende. Vi har fejlet ved, at vi har 4.000 unge, der ikke har noget uddannelse, der ikke har nogen, der bare er hjemme og ikke laver noget. Så vi må tænke nyt. Nye baner. Og hvad er nye baner? Jo, det er, at vi tager hver elev, der kommer ud af folkeskolen. De skal ikke laves om til nogle potentielle sociale klienter. Der skal tages hånd om dem, lige så snart de kommer ud af skolen. Der skal laves nogle produktionsskoler, der skal laves nogle... før i tiden har vi haft nogle ungdomstjenester. De skal ud, og så skal der spørges til dem, hvad er de vil lave. De vil gerne være de håndværkere, og de har ikke den faglige kunde, så må vi jo på en eller anden måde forlænge den proces, der er med, at de får en uddannelse. Der er nogen, der gerne vil være fiskere, så må vi også uddanne til at fiskere. Fordi den proces, vi kører nu, den har forfejlet. Vi må tænke helt nyt og skabe nogle nye... Så en tættere dialog med de unge, det er det, du tænker? Ja, det er det, at lytte til den og arbejde sammen med den. IA, hvad siger I til det? Jo, det er meget tankevækkende, at de 70-80% af eleverne, der går videre fra folkeskolen, at de vælger efterskoleophold, enten i Danmark eller her internt i Grønland. Og hvorfor gør de så det? De siger, at de er for umoden til at gå videre til erhvervsgivende uddannelser og andre uddannelser, der giver deres, det her, hvad er det, man siger? Jo, for uddannelser videre. Så vi siger fra Inuit Ataqatigiit, at vi må revurdere efterklasse muligheden. Det er vi meget åbne for dem, der er behov for det. Og for dem, der ikke går videre derfra, der er vi nødt til at finde andre alternativer, som multiværksted, muligheder som Nuuk, som man så bruger i forvejen. Der skal vi have unge til at udvikle sig bedre til at kunne gå videre personligt, gå videre fra deres personlige udfordringer, eksempelvis at kunne vågne op tidligt om morgenen og tage sig af sig selv. Og det her hverdagsting, det skal kunne i erhvervslivet. Så der er vi nødt til at gå et skridt videre derfra, hvor vi også i tidligt i hjemmet også tænker årtier fremad familiemæssigt omkring det enkelte unges kundskaber. Hvad kan du som ung? Er du til akademisk uddannelse eller håndværksmæssig uddannelse? Der må familien også tage en ansvar på. Demokraterne har markeret. Vi mener stadigvæk, at vi skal tænke langsigtet. Vi skal tænke så langt frem, at vi i sidste ende ikke har brug for Majoriak mere. Vi skal have nogle elever, der gør deres folkeskole færdigt, så de er klar til at tage sig en uddannelse. Majoriak skal ikke udvides og bygges videre. Det er pengene, vi skal bruge. Det er til folkeskolen. Vi skal bruge rigtig mange penge og ressourcer på at få styrket vores folkeskoler. Men det er jo ikke en nem problemstilling, det her. Vi har snakket om det mange gange før.
Og der er en ordentlig håndfuld lærere derude, der kæmper en vis legemstil ud af bukserne for at få det her til at fungere, under nogle meget til tider svære vilkår. Hvad tror du, man kunne gøre for at hjælpe dem til at løfte deres opgave? Det er et samarbejde med forældrene. Jeg er selv folkeskolelærer og har været folkeskolelærer i 15 år. Jeg er sproglærer og underviser både dansk, grønlandsk og engelsk. Det største problem, det er, at mange elever blokerer i deres sprogundervisning. Det er meget, meget svært at undervise børn i sprog, fordi de blokerer, fordi de hører hjemmefra, at man alligevel ikke har brug for at lære dansk eller engelsk. Eller man bare siger, du skal bare lære engelsk. Men mange, som ikke ved, det er, at når man tænker på sprog, så har engelsk og dansk den samme sprogstamme. Man kan faktisk lære de to sprog på tværs af hinanden. Så mere sprog, det mener du, det er i virkeligheden det, der er nøglen til? Det er gratis at gå i skole, og det er gratis at få lært de mange sprog, man har tilbudt på skolerne. Jeg vil opfordre forældrene til at være behjælpelige med og forklare deres børn, hvor vigtigt det er at lære så mange sprog som muligt. Lone har vel en pointe her. Vi har i høj grad grønlandiseret folkeskolen, men gymnasiet og videregående uddannelser fungerer primært på dansk. Og i virkeligheden så har vi vel taget lidt den gren over, som folkeskoleeleverne sidder på. Er det ikke en problemstilling? Det er en meget alvorlig problemstilling, når vi taler om, at de grønlandsborgere de bliver let i stikken efter deres folkeskole. Det er den målgruppe, vi taber, fordi vi nogle anser dem for dumme. Jeg kan fortælle, at de er hamrende dygtige til håndværk. Vi skal finde frem til deres kompetencer. Når vi har fundet frem til deres kompetencer, så skal de ind i arbejdsmarkedet. Fordi at vi har set og hørt, at nogle af grønlandsborgere de kan blive styrmand i en stor travler. Men vi har set alt for mange kedelige historier, at når vi tænker på byggesektoren, mange grønlandsborgere de bliver let i stikken, velvidende at de har taget kurser, certifikater, der indikerer, at de kan være granførere, de kan være maskinførere af større art, men alligevel så bliver det tilkaldt arbejdskraft udefra, og det er ren og skær, som vi ikke må acceptere fra Naleraq, fordi vi har virkelig indestående muligheder for at øge det her målgruppe, men de er ikke dummere. Man skal bare finde frem til deres kompetencer. En hurtig kommentar herover fra Siumut, og så lukker vi denne her ned. Alle partierne er opmærksom på selve problematikken, men det, at vi får et godt grundlag for, at folk kan komme videre, er jo det, at vi har en god folkeskole. Men problemet er aktuelt nu. Vi har nogle børn og unge, der ikke kan komme videre, og det er jo dem, vi skal tage hånd om lige nu. Og det er jo derfor, vi siger, at hver unge mennesker, der kommer ud af folkeskolen, der skal tages hånd om hver enkelt og sige, når du ikke kan klare kravene til at komme på en videre uddannelse, så kan du komme på en produktionsskole eller på en ungdomstjeneste, og så derfra bliver du videre rådgivet til at tage en anden uddannelse efter din formåen og din interesse for at komme videre i livet. Meget fint. Vi vender os om og ser, om ikke der er et spørgsmål mere, så vi kan komme lidt omkring. Der er en hernede. Hvad hedder du? Jeg hedder Frans Nielsen. Jeg vil spørge alle partierne, men nok mest Siumut, fordi til hensyn til de der 55 arbejdspladser eller i socialområdet, som ikke er besat. Hvorfor er de ikke besat? Og har I sovet i timerne? Og nu sagde jeg her til aften, at nogle af jer sagde, at de skulle besættes hurtigst muligt, men jeg kan godt tænke mig, at vi også, når I siger, at I vil få den besat så hurtigt som muligt, vi hører jo også her i byen, at der er kammerateri, ikke også? Og det skal vi have stoppet på en anden måde. Altså vi skal have besat de der stillinger, sådan så vi kan hjælpe de unge og børn og familier, der har behov for hjælp, sådan så vi kan spare nogle penge der. Hvad vil I gøre for at løse dem? Meget fint spørgsmål. Og meget aktuelt. Jeg tror, det var avisen AG, der her forleden dag kunne fortælle, at Qaasuitsup Kommune PT har 55 ledige stillinger inden for socialområdet.
som jo i virkeligheden er en spændetrøje i forhold til overhovedet at få løst mange af de her problemer, som der er i kommunen med børn, som vi også i morgen vil komme meget ind på. Er der nogen, der har et bud på, hvorfor er der 55 ledige stillinger på socialområdet i Græsø Kommune lige nu? Patti Emirsen? Med hensyn til de her 55 jobs, som vi mangler at besætte, sagen blev taget op ved sidste kommunalbestyrelse, og da politikerne fandt ud af, via en intern notat om, at der mangler 55, at der var 55 ubesatte stillinger inden for socialvæsenet, der sagde hele kommunalbestyrelsen, at den side af sagen skal tages alvorligt, og der skal tages hånd om den, og økonomiudvalget har påtaget sig opgaven og er i gang med at ansætte de nødvendige mennesker, og vi ved også, at ud af de 55, der har vi 30 vikarer, som kører nu, men det er et problem, og det er et problem, som vi skal have klaret. Hvad er konsekvenserne af at mangle 55? Konsekvenserne er jo, at vi ikke har den fornødne arbejdskraft til at løse de opgaver, og der er for mange opgaver til nogle få mennesker, og derfor er vi nødt til at hente den nødvendige personale og den kompetente personale, som vi skal bruge for at løfte opgaver, der er. Hvorfor har man så ikke gjort det? Jo, man har socialafdelingen har gjort de er opmærksom på, at der er et problem, og der er et brist inde i kommunikationen, eller et andet sted, hvor er der gået noget galt inde i vores system, og det må ikke ske, og derfor må vi jo ændre den måde, vi besætter arbejdspladser på. Eventuelt kan socialvæsenet selv ansætte de nødvendige folk, ikke gå igennem HR-afdelingen, så på en anden måde skal vi ændre vores systems arbejdsgang. Bent B. Christiansen, der er jo ingen tvivl om, at det er børn, der betaler prisen for, at der sidder en masse socialrådgiverstillinger, der er ubesatte. Der er sager, der går i stå, der ikke bliver løst, der bliver ikke handlet på en masse af de problematikker, der er i kommunen. Det er vel ikke godt nok? Jamen, vi er i en meget kritisk situation. Når vi har en social rådgiver, som er færdiguddannet, som vil bosætte sig i sit hjem, eksempelvis, som Siumut-ledelsen i vores kommune ikke vil ansætte vedkommende. Meget tankevækkende. Så vi er nødt til at gå et skridt videre. Vi er nødt til at kigge på det forhold, personale forhold, ansættelsesmæssigt, omkring, at det ikke kun lønnen, der skal tiltrække på visse, især yderdistrikterne. Vi skal også kigge på familiære forhold, fysiske hjemlige forhold, der også gør, at det enkelte stillinger, også eksempelvis i Uman, hvor familiehuset 6 normeringer ikke er besat endnu. Så vi er nødt til at gå videre fra, hvor vi er nu hen, og åbne for andre muligheder. Demokraterne, det er børnene, der betaler prisen. Hvorfor er det så svært at finde socialrådgivere til stillinger i Græsø Kommune? Jeg synes, det ikke har så svært, men det er den afgående kommunalbestyrelse, der muligvis har sovet i timerne, eller dens organisationsplan eller organisationssystem, den har på pilot, fordi vi inden på selve specialområdet, at der er så meget organisation, det vil sige masser af høvdinger, som vi gerne bestemme over et eller andet. Ergo må det være på et eller andet sted, hvor selve ansættelsesmyndigheden har været på pilot. Derfor skal vi gå ind i den nye valgperiode med et nyt system, hvor selve organisationen inden på alle instanser hos kommunen skal i hvert fald revurderes, om de kan være forsvarligt, at den ansættelsesmyndigheden, det vil sige økonomiudvalget, som er den ansættelsesmyndigheden inden for selve kommunen. Så I vil godt kigge på, om kan man gøre noget andet for at give dem en bedre løn, end nogle bedre, lidt a Samasok har været ude at gøre med Østgrønland? Bedre forhold. Meget bedre forhold. Vuggestuer, børnehaver, skole, fritidsområdet, bedre løn, bedre boligforhold. Det er det, de mange nu, eller uddannede personale, der søger til kommunen, søger. Det er, at de ikke kommer til at bo i et slumkvarter, hvor der bliver drukket hele weekenden, og man ikke får sovet ordentligt, og
vuggestueforholdene, hvor der er mugproblemer i vuggestuerne. Alt det skal gøres mere, Det skal optimeres, så det er mere attraktivt til at komme hjem til kommunen. Ja. I får selvfølgelig lov til hurtigt at reagere. Der kom nogle ordentlige kævrasler i jeres vej. Et, at I har sovet i timen, og to, at I ikke er ansat eller noget. Jeg ved ikke, om I har en kommentar til det. Nej, jeg tror ikke, vi har sovet i timen. Fordi Socialudvalget har flere gange påpeget, at der er et problem. Og den problemstilling er blevet taget op i direktionen flere gange. Og så kom det op i kommunalbestyrelsen ved sidste kommunalbestyrelsesmøde. Og der sagde hele kommunalbestyrelsen, at det ikke er godt nok, og at Økonomiudvalget skal påtage sig opgaven i at løse den problem, vi har. Men det var meget sjovt, for de selve hele sagen har kørt nu, og den kører nu, og de nødvendige ansættelsesprocedurer er i gang. Da vi stod her for 4 år siden ved det samme vælgermøde, der manglede I 57 ubesatte stillinger på socialområdet. Nu står vi her 4 år efter. Der mangler stadigvæk stort set det samme. Der er vel nogen, der har sovet i timen. Men det er nok ikke de samme. Det er ikke de samme mennesker. Jo ikke. Det er nogle helt nye andre stillinger. Når vi snakker om familiehuse i Upernavik og i Uummannaq, det er de nyoprettede stillinger, der skal have ny personale, og vi snakker nok om 10-12 stykker der, og så er der nogle andre stillinger, som vi skulle have besat, ja. Der har vi, som vi selv siger, en opgave, hvor vi må ændre den procedure, der er i forbindelse med ansættelsesproceduren. Er I ligesom med Demokraterne og IA giver udtryk for indstillet på, måske at gå ind og kigge på de forhold? Kunne man gøre noget andet? Men det er jo det, jeg sagde, at lad os kigge på den struktur, vi har i kommunen. Er der noget, vi kan gøre bedre? Det er jo der vi skal arbejde hen imod. Partina Larak, er I enige med de meldinger, der kommer herfra? Jeg synes i hvert fald, at det er ren og skær et teknisk problem, hvad stillingerne angår. Du tager ikke afsted til Upernavik eller Grana for at arbejde, hvis du ikke har de goder, der hører til i en yderdistrikt. Fordi den elementære problemstilling i det her forhold, fordi man har i mange år og mange måneder forsøgt at besætte nogle stillinger, men forgæves, fordi at uden frontsegoder for den ansatte, så har man ikke interesse for at flytte til ansættelsen. Fordi jeg vil ikke slagte som politiker og som ansvarlig mine medarbejdere, fordi de har sovet i timen. De er ren og skær populisme det her, fordi de er ren og skær. Men som journalist burde det undersøge, hvad er der kernen for det her 55 stilling mange. Du vil få et helt andet historie, hvis du spørger den ansvarlige leder af socialforvaltningen, fordi det kan ikke passe, at man som politiker slagter sine medarbejdere og sine kollegaer, fordi at man har sagt, at man mangler 55 stillinger, og man har ikke gjort noget med det. Jeg skal fortælle dig, de har gjort et stort indsats for at løse problemet. Man kan ikke tvinge folk til at øge distrikterne. Det skal man også vide. Okay. Det var IA. Hurtig kommentar. Ja, tak. Det her er vist på dansk, at der er trængsel i håndvæsken. Lad os komme til faktuelle oplysninger her. Hvem er der efterløste sit socialudvalgsformand? De er fra Siumut. Og så skal de ikke fortælle os her, at de prøver på at gøre noget ved det, når de ikke har gjort sit arbejde. Vores repræsentant i kommunalbestyrelsen, Bint Christiansen, har mødt til alle socialudvalgsformand. Hvor er de sådan historie henne? En hurtig kommentar fra Siumut. Ja. Hvad skal jeg sige? Ja. De er jo ikke mig, der har skabt sagen, så de er jo nogle helt andre, der har skabt sagen, så jeg vil ikke kommentere den. Vi stopper den her, og så tager vi et spørgsmål mere. Ja, der sidder en her foran, selvom I sidder i IA, tror jeg, så må jeg jo frække nok til at stille et spørgsmål. Vi klarer det. Ja, nu har vi været igennem socialområdet, men fremme idræt, hvorfor har vi stadigvæk kulturhallen eller Ilulissat-hallen, som er blevet lavet i 70'erne? Der er ikke sket én ting på idrætsområdet. Hvem vil fremme idrætten i Rajsø-Jovan Narsuk? Så både svaret og stille spørgsmål i aften, det er meget godt klaret. Men lad os tage en hurtig runde. Idræt. Er det noget, vi vil prioritere? I kan svare på jeres eget spørgsmål. Ja, tak for spørgsmålet. Det er også langt om længe, at vi får nogle
alvorlige spørgsmål, hvad angår idræt. Det er rigtigt, for eksempel her i byen. Det er sådan, at siden 1977, så har vi ikke haft udvidet eller gjort noget ved vores idrætshal her i Ilulissat. Men vi skal også tænke på de andre byer. Granaks lille idrætshal, det skal også gøre noget ved. Uban ikke har et idrætshal, som er en nyere model, men Umanak skal også have fået det renoveret i nærmeste fremtid. Det er sådan en tiltag, at vi skal prioritere, og hvis vi kan prioritere idrætten lidt højere, så kan vi også undgå mange sociale sager, fordi at der er mange ting, som idrætten indebærer, som smitter af for hele området. Et hurtigt kommentar fra Demokraterne. Jeg er helt enig med det, Nuka siger omkring det med, at vi skal gøre meget mere for idrætten, for at vi skal gøre noget forebyggende arbejde. Men derudover, med hensyn til hallen her, så mener vi helt sikkert, at meget af det kan privatiseres, så man på den måde kan, når nu den er kommunalt ejet, så er det meget svært at få udvidet den, og kun kan udvide den med kommunens penge. Privatisere og få nogle fonds til at penge. Vil I privatisere idrætshallerne? Det kan man, ja. Det er flere af kommunens idrætshaller er privat eller selvejende institutioner. Også, så skal folk vel også til at betale nogle flere penge for at komme til at dyrke det, så har det vel lige nu har kommunen flere selvejende institutioner af idrætshaller, som kommunen støtter penge i til at så det er billigt at leje sig som forening til at være i hallen. En hurtig kommentar til det her fra Nalarak. Hallerne skal ikke privatiseres, det skal være selvejende institutioner til gavn for borgerne generelt set, fordi at vi venter en multiarena her i byen, men jeg skal også fortælle dig, at vi glemmer altid de handicappede, når vi taler om idræt. Nalarak parti vil være det første parti, der vil sende handicappede til Paralympiade, fordi muligheden er der. Vi glemmer altid handicappede. De skal også opleve verden på deres egne præmisser. Men kan vi regne med en prioritering af idrætsområdet, hvis I får et mandat i kommunalbestyrelsen? Det er jo sådan set. Men jeg synes i hvert fald, at når vi skal lave prioriteringer, så skal vi også tage højde for, hvilke muligheder der ligger til inden for det her idrætsmulige grene. Og vi glemmer altid handicappede. Men Nils' problemstilling, den er på vej til løsning, fordi at multiarena er på trapperne, og kommunalbestyrelsen har afsat midler til at kunne de blive virkeliggjort. Der er vel nogle pointer i, at det kan have en forebyggende effekt og få optrappet noget idræt, også i de mindre steder. Alle er jo enige om, at idræt er en sag, som vi alle skal støtte. Og det gør vi også i kommunen. Vi har her for sæsonen 2017, for finansåret 2017, godkendt 4 grundstofgræsbaner i den store Græshytte Kommune, ja, og en mindre grundstofgræsbane i Gangatsiak. Og vi ved også, at flere af hallerne trænger til at blive renoveret og ombygget. Jeg var taget et eksempel op i Granaq. Jeg lige ved deroppe i sidste uge. Op i Granaq, verdens nordligste by, der har man lagt radiatoren op på selve taget. Så hele den opvarmning, der sker inde i selve hallen, de foregår op i taget, og de er meget koldt nede for neden. Så der er nogle ting, som vi skal tage hånd om. Så vi er det enige om, at idrætten er noget, vi skal støtte. Det vil jeg sidst komme. Vi når lige et sidste spørgsmål i aften. Der var en, der markerede herovre. Kan du sige, hvad du hedder? Ja, jeg hedder Pia Nielsen. Jeg savner, at nogen spørger om de 4 byer i Qasigiannguit, om de skal få en svømmehal. Fordi svømmehal, det er jo en familiesportsgren, som kan køre og stabilisere familier. Fordi som ældre, der kan man ikke spille fodbold mere. Så sådan noget svømmehal, den savner jeg. Svømmehaller. I en valgkamp, så sidder pengepunkten normalt løs, men inden I når så langt. Hvad tænker I om det, Parti Nalarak? Anton Frederiksen? Jamen, tusind tak for spørgsmålet. Og det er også noget, vi har drøftet i Parti Nalarak i forbindelse med vores
forberedelse til valgkampen her. Vi ved, at byen her skal udvides, og der skal tages rigtig mange forskellige planer med hensyn til udvidelse af byen. Vi ved, at vores gamle, som nu ikke er anvendt vandreservoir lige over på den anden side af byen, som godt kunne omdannes til svømmehal, når den engang ikke skal anvendes som reserve til vand her i kommunen. Så vi håber også, at vi kan få støtte fra andre partier i forbindelse med udvidelse af byen og med hensyn til planlægning af og byggemodning i forbindelse med på den side af sagen. Så man kan godt tro, at vi i hvert fald har planer om at få fremlagt de forslag til kommunalbestyrelsen, at man sagtens skal bygge en svømmehal. Som jeg hørte spørgsmålet, så ligger der jo både en svømmehal, men måske ligger der også i, at der mangler nogle aktiviteter fra den ældre del af befolkningen. Har vi heller ikke gode nok til at tage vare på vores ældre del af befolkningen, demokraterne? Nej, vi er faktisk gode til at lytte eller høre selve befolkningen, men hvad vi skal være påpasselige, at kommunen, de offentlige myndigheder, skal ikke tage ansvar for, at de skal bygge et svømmehal. Men vi skal være med til at realisere den ved at støtte de organisationer eller orkanklub, der vi gerne bygge et svømmehal. Ergo skal vi også samtidig med kunne forhandle os frem til selve negotiationen om selve driften af selve svømmehal, fordi driften i sig selv er et meget dyrt emne, eller et post, der kunne i hvert fald. Derfor skal vi som et folkevalgte i hvert fald støtte den organisation eller klub eller et fond, der vil gerne bygge et svømmehal. Men det bliver ikke kommunen? I hvert fald skal vi støtte den, eller på en eller anden måde tage initiativ til selve oprettelse af selve svømmehallen. Inuit, er der ret i det? Alt det, som de gode tiltag, som kommer fra befolkningen, fra foreningslivet, det skal vi støtte om. Vi som kommende lokale politikere skal vi støtte om de forskellige tiltag, som fremmer sundhed i vores kommune. Det er derfor, at Niels og mig, at vi er med i kommende multi-arena-arbejdet, fordi at der skal være plads til alle, til fodbold, til fitness, til foreningslivet, til børnehaver, som ligger rundt omkring multihallen, som hele befolkningen efterspørger for øjeblikket, for eksempel her i Ilulissat, så alle kan være med til, hele familien kan være med til at gå med til multi-arenaen, uden at måske ikke nødvendigvis dyrke idræt, men lave nogle forskellige aktiviteter, som fremmer sundheden. Men det er en ordentlig regning. Hvordan skulle kommunen skaffe penge til selvfølgelig er det kommunens opgave at støtte om sådanne projekter, og det er også kommunens opgave også måske bedre til at syge om forskellige fonder, til at syge nogle midler til at bygge sådanne gode initiativer fremover. Siumut, vil I støtte op om det? Vi mener fra Siumut, at der skal være fondsmidler, man kan søge. Det er ikke selve kommunen, der skal tage ansvaret for at oprette en svømmehal her, specielt i Ilulissat. I Uummannaq er det måske lidt sværere at lave en svømmehal der, men jeg mener bestemt, at økonomien i det hele taget i den nye kommune er hvordan økonomien skal være i orden, før vi tænker svømmehal. Lad mig lige fortsætte lidt med det. Lynhurtig kommentar. Ja, det er jo en meget spændende projekt, man har været i gang, og der har været forening med svømmehalforeningen her i byen. Jeg tror, at det er meget nødvendigt, at den nye kommunalbestyrelse går hen og kontakter den forening igen, sådan så vi får gang i med hensyn til at få en ny svømmehal. Før den
Før det, umiddelbart penge, sådan en hurtig før det, kommentar. der skal vi have undersøgt driftmulighederne. Hvor meget koster det at drive en svømmehal? Og ud over det, så skal vi også finde ud af, hvad er det for nogle fondsmuligheder, der er, vi kan søge til. Men i hvert fald skal vi begynde at støtte den forening, der er gået lidt i stå, men den nye kommunalbestyrelses pligt er at støtte fra den. IA. Vi skal se på Reda Kommune, ja. Sisimiut er ved at oprette en svømmehal inde i et fjeld, og deres erfaringer skal vi også benytte i nordkommunerne, så det er et godt råd eller et sted at starte. En hurtig kommentar fra Nalle Ragt. Vedrørende økonomien, vi vil etablere et fondsmidlers konsulent i kommunen. På den måde kan vi skaffe flere penge til kommunen og etablere, hvor vi for eksempel piger efterlyser en svømmehal. På den måde kan vi finde fondsmidlerne til i visse kommuner. Og en sidste kommentar fra demokraterne fra i aften. Kommunen kan være behjælpelig med at ansætte en fundraiser. Det er i hvert fald en af de store ting, der kan gøre, at man kan få penge fra fondene, og kommunen hjælper til med at anskaffe sig en fundraiser. Meget fint. Tak fordi I kom her og deltog i aften. Tak fordi I kom til hallen og lyttede med og stillede spørgsmål. Og tak til jer derhjemme, fordi I så med. Vi er tilbage igen i morgen med en omgang valgdebat, hvor vi går endnu tættere på partiernes ønsker, prioriteringer og løsninger i en kommende Græsø Kommune Nord. Vi ses der.